Du ved den følelsen, når du siger til dig selv, jeg skal bare teste et spil i 5 minutter, og pludselig er det nat, du har set 3 bonusrunder, drukket kald kaffe og sitter og diskuterer med skærmen, som om automaten skylder dig penge. Ja, netop derfor laver vi denne video. I dag skal vi gå gennem nogle af de mest populære casinoerne blandt norske spillere akkurat nu. Og hvis du vil teste nogen af dem selv, så finder du linkene i den fæstede kommentaren og i beskrivelsen under videoen. Okay, lad os starte med NV Casino. NV Casino er lidt som den kompisen, som altid har kontrol. Rolig, rask, ingen stress. Du åbner siden, og alt fungerer bare. Ingen kaotiske menuer, som ser ud som de blev lægget i 2009 af en fyr på 4 energidrikker. Det første jeg lader mærke til med NV Casino er hvor smooth alt føles. Spillene laster raskt, mobilen fungerer bra, og du slipper at lede i en halv time efter det du faktisk vil spille. Og spiludvalget er seriøst stort. Du har klassiske slots, nye populære spil, live casino og masse forskellige temaer. Så enten du liker egyptiske faraoer, frugtmaskiner eller noget som ser ud som et sci-fi spil fra fremtiden, finder du noget her. Det jeg også liker med NV Casino er, at det passer både for folk som bare vil slappe af lidt, og for de som faktisk elsker at teste mange forskellige spil. Det føles ikke tungt eller kompliceret. Og bonusene er ganske solide. Ikke sådan, her får du en bonus, men du må spille gennem den 14 millioner gange, før du kan tage ud. Det føles mere spillervenligt end mange andre sider. Så hvis du vil have et casino, som er enkelt, raskt og har masse variation, er NV Casino definitivt værd at tjekke. Så har vi Värde Casino. Og Värde, hvordan forklarer man det bedst? Det føles lidt som business class versionen af online casino. Alt ser clean ud. Grønne detaljer, moderne design, raske menuer. Du føler næsten, at du burde have på dig klokke til 20.000 kroner bare for at logge ind. Men det er faktisk ikke bare designet, som er bra. Värde Casino er vældig populært blandt folk, som liker bonusser og kampagner. Her sker det altid noget i. Free spins, cashback, reload bonusser. Det føles næsten som casinoet prøver at overtale dig til at blive værende. Og slotsudvalget er ekstremt bra. De har mange af de mest populære spillende folk faktisk spiller akkurat nu. Ikke bare gamle automater, ingen har rørt siden vikingtiden. Live casino-delen er også overraskende bra. Hvis du liker blackjack eller roulette med ægte dealere, så er oplevelsen her vældig smooth. Ingen hacking, ingen rare forsinkelser, bare ren casino-stemning hjemme fra sofaen. Värde passer specielt bra for folk, som liker at ting ser moderne og premium ud, men uden at det bliver kompliceret. Så hvis du vil føle dig lidt fancy, mens du spinder bort fornuften din på en tirsdagskvæld, er Värde et vældig bra valg. Næste casino er GGBet. Og mange kender sikkert GGBet fra betting og e-sport, men casinodelen deres er faktisk mye bedre end mange tror. GGBet har lidt mere energi end de andre casinoerne. Det føles mere levende. Lidt som den kompisen, som altid drar dig med på noget spontant klokka 1:30 på natta. Her sker det altid noget. Turneringer, kampagner, nye spil. Siden føles aktiv hele tiden. Og hvis du liker både betting og casino, er det sygt praktisk at have alt på et sted. Det som gør GGBet ekstra populært, er e-sport-delen deres. Hvis du følger Counter-Strike, Dota, fodbold eller andre kamper, kan du kombinere betting og casino uden at hoppe mellem forskellige sider. Casinoudvalget er også stort. Mange slots, live games og raske spil, som passer perfekt, hvis du liker lidt mere tempo. Og ærligt talt, GGBet passer vældig bra for folk, som bliver rastløse af kedelige casinoer. Her føles alt lidt mere moderne og dynamisk. Så hvis du liker action, sport, e-sport og casino samlet på en plads, er GGBet definitivt et navn at teste. Næste casino er GGBet. Og mange kender sikkert GGBet fra betting og e-sport, men casinodelen deres er faktisk mye bedre end mange tror. GGBet har lidt mere energi end de andre casinoerne. Det føles mere levende. Lidt som den kompisen, som altid drar dig med på noget spontant klokka 1:30 på natta. Her sker det altid noget. Turneringer, kampagner, nye spil. Siden føles aktiv hele tiden. Og hvis du liker både betting og casino, er det sygt praktisk at have alt på et sted. Det som gør GGBet ekstra populært, er e-sport-delen deres. Hvis du følger Counter-Strike, Dota, fodbold eller andre kamper, kan du kombinere betting og casino uden at hoppe mellem forskellige sider. Casinoudvalget er også stort. Mange slots, live games og raske spil, som passer perfekt, hvis du liker lidt mere tempo. Og ærligt talt, GGBet passer vældig bra
for folk, som bliver rastløse af kedelige casinoer. Her føles alt lidt mere moderne og dynamisk. Så hvis du liker action, sport, e-sport og casino samlet på én plads, er GGBet definitivt et navn at teste.